Yes, vi er på selve gangen, hvor psykopaten bor. Psyko-Kristus. Eller hvad det er, jeg ved ikke, hvad det hedder. Skide godt. Hvad er det? Dag. Vi er fra Psyko-Kristus. Kan vi komme ind for at få et lille interview? Ja, kan vi det? Ja, vi går bare ind. Okay, vi er inde. Præcis!